Hej, jeg vil nu vise, hvordan man finder klikker hent på videnscenterportalen.dk. Så vi starter her på forsiden, og for at finde klikker skal vi ind på velfærdsteknologi vest. Det er den, der er lige her. Så trykker man på den, og for at finde klikker skal man op under undervisningsmaterial, og så ligger det her, klikker hent undervisningsforløb. Trykker på den, og så kan man se de forløb, der nu er lavet med klikker hent. God fornøjelse.